Der er nogle gange, hvor jeg bare sidder her og bare hygger mig med min datter. Med min datter. Så skal du have en navn, som jeg også er for helvede. Alisa. Tak. Dette her er min datter. Dette her er min datter Alisa. Alisa siger hej. Hun snakker ikke til fremmede. Hun er meget farlig, at du bare ved det. For helvede. Smadrer meget kameraet, mand. Det her, det er ikke til at komme sig over. Tak for i dag.